tage din HTC One med dig, når du skal ud og tage de fede billedoplevelser med dig hjem. Med det levende billede galleri gør det lidt sjovere at bladre igennem aftenens begivenheder. Selv med HTC Zoe. Eller med en fed krystalklare lyd. Så forsøg link til endelig din HTC One med til de fede koncerter.